Det umage fællesskab mellem Danmark, Grønland og Færøerne er udfordret. Mange grønlændere og færinger føler, at Danmark stadig har for stor indflydelse på deres samfund. Og de ser nye perspektiver. Klimaforandringer og globalisering åbner for nye handelsruter, olie, mineraler og indflydelse. I flere hundrede år havde Danmark uindskrænket magt over Grønland og Færøerne. Men trangen til selvbestemmelse har længe trængt sig på. I denne serie fortæller vi de seneste 300 års historie om mødet mellem fangerne, missionærerne, kongerne og fiskerne. Er der stadig grundlag for et fællesskab? I 1970'erne havde budt på store omvæltninger i rigsfællesskabet. Grønland og Danmark var blevet medlem af EF, mens færingerne holdt sig udenfor. Og i maj 1979 kunne Grønland fejre hjemmestyre. Flagene er endnu røde og hvide, men som det hjemmestyrede Færøerne vendte sig også Grønland at få sit eget flag. Hidtil havde danskerne haft det sidste ord. Men nu overtog de nye grønlandske ledere kontrollen med store dele af samfundet. Som ung læge fik Ove Rosing Olsen det politiske ansvar for hele Grønlands sundhedssystem. Nu var folket ikke i en særlig god forfatning på det tidspunkt. Der var virkelig store problemer i Grønland, og det gik hårdt for sig. Der var rigtig stor alkoholforbrug. Der var meget store sociale problemer. Jeg tror, at det gik op for os, at virkeligheden er, at vi har ansvaret. Også når det galt forholdet til udlandet, gik hjemmestyret i kast med store opgaver. For første gang nogensinde skal et folk afgøre, om de vil forlade de europæiske fællesskaber. Vi havde endnu ikke nået vores politiske myndighedsalder, da mor Danmark tvangsforlovede os med EF i 1972. I 1972 havde et flertal i Grønland stemt nej til EF. Nu ville hjemmestyret melde Grønland ud. Grønlænderne mente, at europæiske fiskere var ved at overtage fiskeriet i Grønland. I 1985 blev grønlænderne de første nogensinde, der meldte sig ud af det europæiske fællesskab. Vi satte Grønland på verdensatlasset. Der var i hvert fald ikke nogen tvivl om, at Grønland, det er en nation, der er på vej. Hjemmestyret høstede resultater, også i sundhedsvæsenet. Vi fik antallet af kønssygdomme ned. Alkoholforbruget faldt fra 21 liter ned til 14. Børnedødeligheden, den faldt. Vi har kunnet vedligeholde et sundhedsudgiftniveau per indbygger, som er meget lavere end den, som man ser i det danske system, med en standard, som er tilnærmelsesvis den danske. Grønlands nye ledere overtog stadig mere af styringen fra Danmark, og forholdet mellem grønlændere og danskere udviklede sig. Altså den der kolonibestyrer-mentaliteten, den begyndte at aftage. Hjemmestyrets bedste virkning i relationerne mellem danskere og grønlændere i Grønland, det er, at den aftraumatiserede den forhold. Altså gjorde forholdet mere lige og forholdet mere som venskabeligt. Tilbage i 1974 havde færingerne sagt nej til EF for at beskytte deres fiskeri, og det viste sig umiddelbart at være en god beslutning. Det færøske samfund var i fremdrift. Turbo og alle motorer, der gik skide godt. Økonomien bultrede af sted, der var arbejde til alle hænder, der var næk for fisker, der var gjort store udløver, og føringer gik af vatten næsten. Sådan som man tog sig om fattige fiskerne i Danmark, så gik det utroligt vel i Færøerne, helt vidt. Hjemmekulturen blomstrer i store, nybyggede huse. De er mindst 30% dyrere opfører end i Danmark, da alle materialer skal sejles til øerne. Det
Ta ta kommer så det är en nytt skip. Det blev byggt fläka vid alla stannar. Det blev styrt av stora ulöver i vindlöver. Bankarna var i öljan, gavmölder, ödlfingar land och landstor garanterade. Vi tog köpte jag skip, tog i enpenning 20%. Så fäst du garantera resten från landskassan, alltså allmänna pengar. Færingerne hentede fisk op af havet som aldrig før. I 1987 toppede fangsten med næsten 400.000 ton. Optimismen på Færøerne var markant. Du fik stutning til per kilo du fiskede, du fik oljestutning, rakstrastutning, du fik alle mulige stutninger. Så du kan ikke risikere sådan, ikke? Anlæggene antager fantastiske dimensioner. For at betjene Sandøen med 1600 indbyggere, er det for eksempel nødvendigt at anlægge en færgehavn til 250 millioner kroner. Der er stemmer i at skænke infrastruktur til bygderne. 80'erne blev endelig konsekvensen af et system, der havde opbygget sig, som efter min mening blev mere og mere ansvarsløst. Færøske politikere kunne endelig sætte i gang i store projekter, og på hver investering, de satte i gang i, fik de flere penge fra Danmark. Så du fik sådan et sammenvævet system mellem offentligt og privat, hvor hver hånd vaskede den anden, og ingen havde noget ansvar. I 1995 dukkede et hemmeligt brev op i København, der viste, at der stadig var meget, det grønlandske hjemmestyre ikke havde magt over. En tidligere dansk statsminister, H.C. Hansen, havde i 1957 i hemmelighed givet USA lov til at opbevare atomvåben på Thulebasen, tæt på Sovjetunionen, der var hovedfjenden i de dage. Det var selvfølgelig et chok. Ja, hvordan kan vi stole på de mennesker? H.C. Hansens aftale med USA betød, at Thulebasen pludselig spillede en central rolle i den kolde krig mellem klodens supermagter. Grønlænderne havde hverken kendskab til Danmarks aftale med USA eller våbnene. Da H.C. Hansens brev kom frem, afslørede det oven i købet, at de danske myndigheder i et særligt grelt tilfælde i 1968 misinformerede grønlænderne. Et amerikansk fly med 4 brintbomber styrtede ned tæt på Thulebasen. De amerikanske myndigheder ville ikke oplyse, hvor tit de fløj med atomvåben over Grønland, og piloten ville heller ikke sige noget. I can't answer that question. Den danske regering fastholdt, at der ikke var atomvåben i Grønland. Der ikke sker overflyvninger og ikke sker landinger og ikke opmagasineres A eller B bombevåben. Sådan er det i øjeblikket, ja. Og sådan ønsker vi, at vi skal være i fremtiden over hele det danske territorium, også over Grønland. H.C. Hansens brev viste, at Danmark havde tilladt USA at have atomvåben i Grønland i næsten 40 år. Afsløringen fik langvarig betydning. Det er vores liv, det er vores land, det drejer sig om. Det er vores helbred, det er vores sikkerhed. Det illustrerede jo på en temmelig rå façon, at man ikke kædede sig synderligt om, hvad det var, der foregik, så længe man kunne holde sine gode forbindelser til USA ved lige. Og der afsted kom så selvfølgelig, at man ligesom satte hælene i jorden og sagde, nu må det kraftedme være nok. Et syndefald kom efter offentliggørelsen af H.C. Hansen-brevet. Har været en meget vigtig faktor og drivkraft i hele den politiske udvikling i Grønland siden. Ideen om, at der i virkeligheden er et, kan man sige, skyggeregnskab, hvor Danmark har profiteret på Grønland, og dermed altså tjent penge på, fået fordele ud af, at USA havde militær tilstedeværelse i Grønland, ligger meget dybt. Det blev et af de elementer, som gjorde, at man måtte revidere, i hvert fald revidere, mindst hjemmestyreloven, eller sætte en ny ramme op omkring det her rigsfællesskab. Hjemmestyre var ikke længere nok.
I 2004 indledte Danmark og Grønland forhandlinger om et grønlandsk selvstyre. På Færøerne voksede selvtilliden. Økonomien var stadig i fremdrift, og 17 års forhandlinger om undergrunden havde omsider givet resultat. I 1992 overdrog statsminister Poul Schlüter den fulde kontrol over Færøernes råstoffer til færingerne. Og i 1990 lykkedes det for første gang det færøske fodboldlandshold at vinde en EM-kvalifikationskamp, da de spillede mod Østrig. Mens fodboldfeberen rasede, var den færøske økonomi ved at bryde sammen. Fiskene i de færøske farvande var næsten forsvundet, og mange af de lånefinansierede trawlere måtte sælges på tvangsauktion. Hele grundlaget for den færøske optur smuldrede. Næsten alle de store foretagender gik fallit, altså de fiskeriforetagenderne. Det sig over til bankerne selvfølgelig, som havde garanteret for alt det her. Så gik de ned, og så faldt hele regningen over til skatteyderen, til det offentlige, der havde garanteret for hele cirkuset. Arbejdsløsheden steg fra næsten 0% til 25%. Du kunne mærke derude i de færøske bygder, at der var ingen aktivitet. Altså, klokken 8 om morgenen var det kun skolebørn, der gik i skole næsten. Den her enorme bilpark, der havde kørt rundt hurtigere og hurtigere. Der var næsten ingen trafik. Det ramte alle hjem i Færøerne. 15% af befolkningen emigrerede. Danske pressen, hun kastede sig iver førere politikere, og førere som held, som gripper om et dødt dyr. Altså. Og det var tos, at førere blev beskrivet som arbeidarleiser, ansvarsleiser, fortjeleier og brutjeleier, bukter. Og det rakte jeg som, det rakte den føreske kjølskjenslen veldig harsht. Det er man i kjølve valgte disse politikerne, som er veldig utrolig arbeidarleiser, og alt var færdig og knivs. 7 milliarder kroner til Færøerne. Det er regningen for 10 års ansvarsløs politik og selvbestemmelse. Tonen var hård mellem danskerne og færingerne, når ansvaret for det økonomiske kollaps skulle placeres. Man sidder og fralægger sig ansvaret. De to politikere, som mere end nogen andre har haft ansvaret for katastrofen, sidder her og siger, de har ikke noget ansvar. Jo, de har de. Det er jo ikke rigtigt, at vi ikke lyttede. Bremserne blev slået i. Ja, jeg er horribelt at høre. En ting er, hvad vi mener her i Danmark. Vi har også spurgt, hvad de siger selv. Har du tillid til de færøske politikere? Det tror jeg ikke, jeg kan sige, fordi de har ikke vist, at de kan noget. Himmel og bøfte, det var et godt spørgsmål. I stedet for at finde ud af, hvordan vi kommer ud af det, så sidder de og beskylder hinanden og siger, nej, det er ikke min skyld, men det er din skyld. Nu er der ingen, der kan lide os. Danskerne kan ikke lide os, og vi kan ikke lide os selv. I flere år blev færingerne hængt ud i dansk satire. Sætte tæring efter næring kan man ikke, når man er færing. Og vores øer og jeres tegnebøger er forbundet med verdens længste sugerør. En tæt bebygget bananrepublik, hvor det eneste vi mangler, det er lidt selvkritik. Jeg blev egentlig flov over det. Jeg mistede lidt af den, kan man sige, den stolthed, som jeg ellers havde haft ved at være færing. At pludselig har vi et politisk system, der simpelthen bare krakalerer, og så kommer der nogle politikere til København for at bede om hjælp. Det gjorde også, at jeg egentlig blev mere politisk overbevist om, at der er sgu kun en vej frem her, og det er Færøerne tager ansvar for sig selv. I 2005 var forhandlingerne om Grønlands selvstyre i fuld gang. Grønlænderne drømte om langt større selvbestemmelse, end hjemmestyret gav. Unge grønlandske kunstnere udfordrede de sædvanlige forestillinger om forholdet mellem Grønland og Danmark. Vi er blevet invaderet af Grønland. Ja, de hørte rigtigt, mine damer og herrer. Og fra i dag er vores folk at betragte som nye grønlænder. Inuk Silis Hø opfandt en grønlandsk hær og besatte København.
Det var simpelthen en idé om, at den grønlandske hær skulle opruste, og så skulle vi overtage verden med de grønlandske værdier for bedst at kunne bevare dem. Så det var lidt ligesom at vende kolonialismen på hovedet. Som et lille oprindeligt folk, der så overtager vi verden for at beskytte os selv. Det danske sprog var stadig afgørende, hvis man ville have en uddannelse eller en ledende stilling i Grønland. Men halvdelen af grønlænderne talte intet eller kun lidt dansk. Det her værk hedder Rigsfællesskabspause. Det er en spændetrøje. Hvad vil der ske, hvis jeg som borger i det grønlandske samfund bestemmer mig for at tale mit eget sprog? I 6 måneder talte Julie Hardenberg kun grønlandsk. Da vores datter, Nuiana, er 5 år, så begynder jeg at lægge mærke til, at hun har svært og svært ved at forstå, hvad jeg siger, og jeg bliver nødt til at bruge flere og flere danske udtryk. Abut, eller abut. Abumik, milusimusik. Mange blev fornærmede, fordi de synes jeg var for ekstrem. Man har en klar forventning om, at grønlandsproget skal lære dansk. På at være en del af det grønlandske samfund. En masse grønlandske borgere, som er grønlandsproget, de bliver ikke imødekommet. Og de skal leve med det hver dag. Under forhandlingerne om selvstyre krævede grønlænderne anerkendelse som et rigtigt folk med eget sprog og kultur og retten til at løsrive sig, hvis de en dag skulle beslutte sig for det. Rigdommene i den grønlandske undergrund blev forhandlingernes vanskeligste tema. Grønlænderne fik hurtigt den juridiske ret til råstofferne, men man var uenige om fordelingen af indtægterne. Nye undersøgelser tydede på, at Grønlands undergrund rummede vældige rigdomme. Det skønnes nu, at der er olie i den grønlandske undergrund til en værdi af 10.000 milliarder kroner. Og så er spørgsmålet jo, hvem skal have del i rigdommen? Det er de danske og grønlandske politikere ikke helt enige om, og uenigheden har ført til et sammenbrud i forhandlingerne om Grønlands fremtid. Det er jo fordi, vi ikke kunne æde en model, der sagde, at Danmark skulle høste mere end 50% af indtægterne. Formentlig ligger der 31 milliarder tønder olie og naturgas, og det svarer til 3.000 års bloktilskud fra Danmark til Grønland. Det var jo overvejende en holdning om, at nu er Danmark postet så mange milliarder i Grønland i så mange år, så nu skulle man jo så til gengæld have betaling for det. Hvor vi har et rigsfællesskab, der deler vi de ting, der er. Der har lige været en ny rapport fra DIIS, internationale studier, der viser, at Danmark aldrig nogensinde i hele historien har haft nogen som helst økonomisk profit ud af Grønland. Tallene var omstridte, men endelig i 2008 blev man enige. Grønlænderne blev anerkendt som et folk, og man aftalte at dele eventuelle indtægter fra råstofferne indtil videre. Grønlænderne fik også ret til at overtage endnu en række opgaver fra Danmark, for eksempel politiet. Danmark fastfrøs det økonomiske tilskud til Grønland, og Grønland blev bevaret som en del af det danske rige. Danmarks interesse i Grønland og i rigsfællesskabet er kæmpestor. Hvis man snakker om sikkerhedspolitik, hvis man snakker om økonomi, hvis man snakker om klima, hvis man snakker om fremtiden og ressourcer, om ferskvand, om hvad som helst, om skibsruter, om international handel, så er Grønland bare en ekstremt vigtig del af Danmark. På Færøerne var rigsfællesskabet udfordret efter det økonomiske kollaps i begyndelsen af 1990'erne. Danmark havde sat dele af den færøske økonomi under administration. Derudover havde den danske regering været med til at redde Danske Banks afdeling på Færøerne for store tab. Det færøske landsstyre tabte store penge, og færingerne gav den danske regering skylden. Uha, nu synes jeg føringer. Nu har vi været afmøgter, og vi har været oprugelige, og dårlige, og abdalæser, og vi skammer stakken selv, og vi er hunddolkere, svøgner i ude danskere presse. Men vi er faktisk med snøgter af danske stjøttene, fortsætter etterlidende, og Danske Bank.
Så der blev hele den sociale kontrakt brudt, der havde holdt det her hjemmestyre cirkus gående i mange, mange år. Nemlig at Danmark på en eller anden måde skulle være den her sociale tryghed. Den store måde, der skal redde os fra os selv. Danmark sagde, at vi skal også være med til at redde en dansk bank på Færøerne. Der stod egentlig tilbage, at vi havde haft et færøsk politisk system i det her såkaldte rigsfællesskab, som havde udviklet sig fuldstændig ansvarsløst. Når det så kollapsede, så rygtede Danmark bare sin egen interesse. Forløbet gav næring til ønsket om færøsk selvstændighed. Samtidig begyndte færingerne efterforskningen efter olie, og optimismen var stor. For færingerne olierikkernes snabel ned i bare et Atlanterhavsfelt, så bonger det i den færøske statskasse med 20-25 milliarder kroner ved en oliepris på nuværende niveau. Mange færinger mener, at hvis der findes olie, jamen så har vi ikke brug for danske penge, og så kan vi bare være selvstændige. Efter et lagtingsvalg i 1998 havde partierne, der ønskede en selvstændig færøsk stat, fået flertal. At færingerne mener det alvorligt, viser sig ved, at man for første gang har fået en selvstyreminister. Den kun 32-årige republikaner Høgni Højdal, der ved valget fik et historisk antal personlige stemmer. Lagmanden Anfinn Karlsberg siger, at løsrivelse har høj prioritet. Tidligt i år 2000 gik forhandlingerne i gang mellem Danmark og Færøerne om Færøernes løsrivelse. Velkommen, statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen lagde ikke skjul på, at der var meget på spil. Der er ikke tvivl om, at der er pres på rigsfællesskabet lige nu. Vi kan sige til færingerne, det er jer, der til syvende og sidst vælger fremtiden. Da vi så kom til den første forhandlingsmøde, så vil jeg sige, at det var næsten som at få en spand isvand i hovedet. Fordi at den danske regering med statsminister Nyrup og Lykketoft, de sad der og sagde med det samme, at vi laver ikke nogen fælles plan her. Statsministerens udspil var klart. Hvis færingerne løsrev sig, ville Danmarks økonomiske tilskud ophører efter kun 4 år. Men er 4 år ikke lige lidt? Altså selv hvis de finder olie? Hvis du vil være en selvstændig stat, så overtager du også dit økonomiske ansvar. Frygten var nok, at det her skræmmebillede med 4 år, og så altså alt slut, skulle være med til at skræmme den færøske befolkning til ikke at sige ja til selvstændighed. Så, og det synes jeg lykkedes meget godt. Jeg synes, det var egentlig en meget smart forhandlingsstrategi fra Nyrup. De havde haft en forestilling om, at man kunne være begge dele. Man kunne være inden for et økonomisk system sammen med Danmark, hvor vi stadigvæk leverede ganske mange ydelser til Færøerne, samtidig med, at man var fuldt suveræn og fuldstændig selvstændig. Forhandlingerne brød sammen, og en folkeafstemning om Færøernes uafhængighed blev senere opgivet. Ingen troede på, at der kunne opnås flertal for løsrivelse, hvis Danmark stoppede alle tilskud efter 4 år. Hej. Der er der også adskillige færinger, som ønsker at forblive en del af rigsfællesskabet. Og måske især i disse dage, hvor de kongelige er på besøg, føles tilknytningen til Danmark ekstra stor. Det er et tegn på, at man respekterer de mennesker, der bor oppe og har et større syn på rigsfællesskabet. Så det synes jeg er meget, meget flot. Jeg synes, vi har brug for Danmark. Hvorfor? Ja, det hjælper os. Ja, med penge og det hele. I 2005 fik færøerne øget selvbestemmelse. I en ny lov fik færingerne udvidet deres adgang til selv at forhandle med andre lande, og de fik ret til at overtage flere sagsområder fra Danmark. Ønsket om løsrivelse blev nedtonet for en tid. Ser vi færøerne på os om 20 år og forhold til Danmark, jamen så er vi selvstændige størrelser, der samarbejder på ligeværdig grundlag, som ikke skændes om penge, men som kan samarbejde om det, som endelig har betydning, og som sandelig også tager ansvar i verden, og ikke bare, kan man sige, gemmer sig bort som en krympet uldsok i Nordatlanten. Og derfor ikke er jo mere at være fællesskab ved Danmark. Det er en 4 måneder, vi må være fællesskab i andre land. Vi kan ikke have en stat, som er isoleret ved at trygge sig folk. Vi må være en integreret parter af en større held.
Den 21. juni 2009 fejrede Grønland indførelsen af selvstyre. Da vi vågnede den morgen, skulle have barberes og have det fine tøj på, og hvad ved jeg, og forberedes på at stå klokken 8 med tusindvis af mennesker. Og det regnede. Og jeg skulle jo holde den store tale. Nationaldagen og selvstyrets indførelse og kongefamilien og statsoverhoveder og alle mulige steder fra. Og tusindvis af mennesker i nationaldragter. Og jeg indtager talerstolen. Og da jeg siger den første sætning, Usak, it's a food, så kommer solen frem. Og det var jo timer og tilrettelagt. Så det var helt fantastisk. Det er et stort øjeblik, også for mig, en overrække selvstyreloven. Det er jo en stor følelse, at vide, at det land, man er født og opvokset i, og går på hver dag, at det pludselig tilhører en selv. Jeg tror, det kan måske være svært at forstå for folk, som ikke har oplevet det. Ikke? Altså, at pludselig får lov til at sige, at det er mit land. Grønland forblev dog en del af det danske rige. Forsvaret, højesteret, pengene og de kongelige var stadig danske. En del af magten lå fortsat i København, og diskussionen om fremtiden fortsatte. Bare tænk på, hvor vi var for 100 år siden. Vi er jo på vej mod selvstændighed. Man bliver næsten bange for at sige det. Men altså, jeg går jo ind for selvstændighed. I bedste tilfælde, der er Grønland blevet økonomisk tilhjulpen. Altså en økonomisk uafhængig Grønland, der klarer sig godt, og som plejer sine relationer udadtil som en selvstændig nation. Men aldrig svigter sit venskab med Danmark. Jeg føler mig 100% som grønlander, men dansk kultur er også en stor del af mig. Og sådan tror jeg, der er mange, der føler. Og ligesom tager det med fra dem, som vi synes, vi godt kan lide. Det synes jeg, der bare er smukt et eller andet sted. Grønland er med til, sammen med Færøerne, at åbne Danmark mod resten af verden. Det er med til at gøre os til et helt anderledes, sammensat land, kulturelt, geografisk, end vi ellers ville have været. Og det betyder noget. Både Grønland og Danmark, Færøerne for den sags skyld, vil blive meget fattigere, hvis vi fortsætter, så at sige, vores skæbne hver for sig. Man kan ikke tage os ud af hinanden uden at det, der bliver tilbage, bliver meget fattigere.